Vi er Drøs Øko Urter og Grønt, en økologisk markedshave i Ballerup, hvor vi dyrker på 8.000 kvadratmeter. Og i år har vi så leveret 9,7 tons mad til folket. Vi startede op 3 år siden på en bar græsmark, og vi går ind i vores 4. sæson næste år. Og det går rigtig fint. Der er kæmpe efterspørgsel på friske varer. Altså, vi får jo landbrugsstøtte nu, fordi vi er jo på 2 hektar. Men vi producerer kun på 8.000 kvadratmeter. Hvor vi kunne tænke os var, at vi fik lov til, at Landbrugsstyrelsen tog hånd om de små landbrug, de små producenter. Og det kan vi ikke. Vi kan ikke få adgang til puljemidler inde i Landbrugsstyrelsen, fordi de mener, at man ikke kan have en fuldtidsbedrift på 1 hektar. Selvom vi beskæftiger 3,5 fuldtidsstilling om året, fordi vi laver alt i hånden, vi har ikke store maskiner, så har vi ikke adgang til puljemidler i Landbrugsstyrelsens regi, fordi hvis man er under 1 hektar i produktion, så findes man ikke som landbrug i Danmark. Vi kunne godt tænke os mange flere småproducenter, mange flere lokale producenter, fordi som det er i dag, så har en ung landmand ikke særlig stor chance for at starte til dig landbrug, fordi landbrugen er blevet så stor, og bankerne låner ikke penge til det som sådan. At vi kunne også ønske os, at folk spiste den mad, der var lavet i nabolaget, til at hjælpe med al den her transport, som vi har. Og også mere fokus på plantebaserede fødevarer, mere fokus på grøntsager og urter, og at Danmark faktisk producerer det man kan klimamæssigt. Og det gør vi ikke i dag. Vi importerer simpelthen for meget af de fødevarer, vi sagtens kunne lave selv. Og landskabet kunne være meget mere divers, flere træer, og skære de store marker op i mindre stykker. Jamen, vi mangler natur i Danmark. Der mangler plads til biodiversitet, der mangler natur. Og hvis vi gik over til at producere mere plantebaseret, så vil der være plads til den natur, vi har brug for. Jeg kan tænke mig, at vi producerede flere grøntsager og urter i Danmark. Jeg kunne tænke mig, at vi havde mere plads til natur og biodiversitet. Og jeg kunne tænke mig, at det ville være nemmere for unge landmænd og gartnere at komme i gang med at starte deres virksomheder.